fiske i dag sammen med Peter Hyttel Sørensen, som også har en ponton på en Andersen Speedster. Vi blev besluttet at fiske den nedre del af Renaelven og søsatte ved pladsen neden for kraftværket. Vi har parkeret en bil nede ved parken i Renaby, cirka 10-11 km længere nedstrøms. Og vi kom til at opleve et godt fiskeri i et varierende elv med hurtige stryg, med langsomme stryg, med stille vand, med lavt vand og dybt vand. Der var så set det hele, og så var der smukt, ikke mindst. Fisk var der også. Det blev til en del stallinger og øjet op til små 40 cm de største. Men fine fisk, ikke for trofæjægeren, som der er mange af her, men for hyggefiskeren som mig. Så det var en god oplevelse, og vi sluttede ved lidt på eftermiddagen, for jeg skulle hjem til middag ved Lars og Anita, og det skulle jo også passe, så det var for også en god middag. Men I kan nyde syne af elven. Om lidt kan I se skihopbakkerne inde i Rena fra vandsiden. Hvis der er nogen, der har lyst de tilbøjeligheder, så skal man hoppe derop for ned. Jeg skal ikke. Men god tur, og tak fordi I kiggede med.